Nej, det gør det ikke. Så jeg tænker lige, vi klipper og finder et sted, den kan stå. Okay, det er lidt svært at skyde samtidig med det. Okay. For helvede. Det ved jeg godt. Det er bare lidt svært, når det er. Det er bare lidt svært, når det er. Skal jeg skyde? Ja. Jamen, skal jeg så ikke have kameraet? Jo. Sådan der. Vi skulle lige hurtigt skifte. Sådan meget skyder. I'm gonna try it out for here. Yeah, right here. Er I klar? Er du fuldstændig klar? Godt. Klar. Nej! Okay. Det her det bliver the master shot. En rappel! What the fuck? Sorry. Det er min cykel det der, men den... Oh my god. Okay, nu skyder jeg en højt, ikke? Så ryger jeg over til Bertram, så skal han redde den. Ja, okay. Rigtig godt. Her er mit mærkelige løbehjul her. Mærkeligt. Hvis ikke så det der, så var det insane. Men det kan være, at vi også laver en trickshot video i dag. Med fodbold. Ja. Boom. Okay. Og vi vil snart runde af med fodboldvideo. Ja, med ham her, drengsen. Okay, laver lige en master shot. Så tager man lige her. Sådan der. Hold den på. Og så skyder vi rigtig flot, ikke? Lidt over. You can do it. Who's the Superman? Det er så Bertram. Det er så Bertram. Det var den. Og der kommer måske ikke flere sange i virkeligheden, vel, Bertram? Der er jo lidt meget vind. Så. Men så kan det være, at der kommer nogle fodboldtræksvideoer og sådan noget. Så vi vil sige, vi vil lige klippe den indtil vi finder et godt sted, hvor der er et godt skud, så vi ses lige der. Okay guys, det her det bliver the final shot i den her video, så shit. Det her det bliver the final shot, så jeg håber det bliver godt, okay? Så ser vi her. Hvor sygt. Okay. Ja, tak fordi I gad at se med i det. Og hvis det er, at I godt kunne lide den her video, så smid meget gerne et like og subscribe. Så bliver Andreas meget glad og får en kæmpe smiley i ansigtet. Kæmpe smiley i ansigtet. Så vi siger hvad?